Vi havde hjemmefra læst om High Line, der er næsten 2,5 km lang park, som er skabt på New York Central Railroads tidligere højbane, der ligger på den vestlige side af Manhattan. Baggrunden for, at vi valgte at besøge High Line, var et ønske om at opleve, hvordan det lykkedes på Manhattan at skabe dette underhul med en befolkningstæthed på 28.000 per kvadratkilometer og med en kvadratmeterpris på 71.000 kroner og i en by, som i den grad ønsker vækst. Siden deres åbning i 2009 er High Line blevet ikon for moderne landskabsarkitektur. Vegetationen er bevaret som en anerkendelse af de vilde planter, der koloniserede den forladte jernbane, før den blev til projektet High Line i 1999. En non-profit organisation, Friends of the High Line, blev dannet i 1999. Organisationen var oprindeligt en lille gruppe borgere, der var fortaler for højbanens bevarelse, da højbanen blev truet med nedrivning i Rudy Giulianis anden periode som borgmester. CSX Transportation, som ejede den nedlagte jernbanelinje, havde givet fotograf Joel Sternfeldt tilladelse til at fotografere den i et år. Sternfeldts fotografier af den nedlagte jernbanes naturlige skønhed blev diskuteret i flere medier. De blev brugt på offentlige møder, når emnet om at redde High Line blev drøftet. Støtten til en ombygning af High Line som en smal park voksede, og i 2004 besluttede New Yorks bystyre at yde $50 millioner til at etablere den foreslåede park. Sammen med andre donationer lykkedes det at rejse over $150 millioner. På vores tur gennem High Line fik vi et indtryk af, hvordan man arbejdede på at indpasse kvarterets nye og gamle bygninger omkring de nedlagte skinner langs byens nye grønne åndehul.